Men ikke længere. Er I klar, vapserne? Ja. Sasha, kom så ud med dig. Ginger. Ja, Ginger. Dygtig. Det kommer sådan en lille mad. En lille wuff. Her. Her. Her, Sasha. Malou. Vent lidt. Nu spiller Malou op. Er du klar? Kom her. Ja, jeg er klar. Klar? Så skal du nok gå ud med hende, for jeg kan ikke komme så langt. Hun er så langt, så vi kan gå pinden. Derovre. Sasha, ikke så langt ud. Du kan ikke bunde. Ja, det var godt. Nej, men hun... Dygtig. Rigtig flot. Dygtig. Ja, det var godt. Nå, det var godt. Hej, Emil. Hej. Dine bukser er ved at falde af.